næsten ikke gå. Hør på nordenvindens sang, den er som en dødens klang. Men der er endnu nogle mil til Marianne. Ja, der er endnu nogle mil til Marianne. Og hun sætter ved sin liv, vi er der ved spisetid. Der er sikkert mad på panden, vil jeg tro. Mine hænder er som is i den kolde morgendis. Men der er endnu nogle mil til Marianne. Ja, der er endnu nogle mil til Marianne. Vinden hyler viden om, og det lyder ganske som, at en kvinde skriger, som hun er i nød. Vi er nær ved vores barn, tænk på høet, som er varm. Der er bare et par mil til Marianne. Ja, der er bare et par mil til Marianne. Du gamle hest, inden døden bliver vor gæst. Jeg er bange, men vil hjælpe, hvis jeg kan. Okay, lad os tage et hvil, inden denne sidste mil. For der er nu et stykke vej til Marianne. Ja, der er nu et stykke vej til Marianne. Stormen var nu drevet bort, men de to kom dog til kort. De blev fundet i det årle morgengry. Det var som et blodets bånd, tømmen knuget i sin hånd. De var næsten nået hjem til Marianne. De var næsten nået